Steffen Weise og Ronny Dyrby fra Mikenta. Vi er tilbage. Vi har en lækker teknik til dag. Det er et setup til at få lagt jeres modstander ned på et fantastisk spark lige til leveren. Og dem, hvis man selv har fået dem, så ved man, at det vil man ikke have, fordi at, de gør afs. Igen, så render jeg rundt her og aktiverer min marker lidt her. Så skal jeg lave nogle lange sving med min forreste hånd her. Jeg skal selvfølgelig være sikker på, at jeg selv er beskyttet, når jeg laver de her lange slag. Så jeg render rundt her og leger med ham her. Bum, og laver de her sving her så tydeligt, at han sådan set godt kan se dem. Jeg vil nemlig godt have ham til at skulle blokke heroppe, passe på sit hoved, sådan så han samtidig løfter den her arm her. Så det jeg render rundt og gør her, det er, at jeg render rundt her og laver nogle store, lange, bløde sving her med min forreste. Og i det med min forreste hånd her, så kan jeg rigtig gå ind og svinge den her med et langt, tydeligt sving her. Render rundt her, langt, tydeligt sving. Render rundt her, langt, tydeligt sving. Når jeg så har lavet den nogle gange her, så når jeg laver det her lange, tydelige sving her, så går jeg ind og rammer den og kører et spark med lige med det samme. Og tro mig, der skal næsten ikke noget power på det her spark her, til at kunne sætte ham ned. Så den ser sådan ud. Bum, ind på ham der. Men Ronny også lige vil prøve at køre den. Yes. Den her teknik her, der skal næsten ikke noget power i sparket. Få overdrevet jeres sving her. Bum, virkelig få lavet nogle store, tydelige sving her. Bum. Som rammer ind i hans parade her. Så han har lyst til at blokke den her. Her bagefter kunne man jo sagtens begynde at lave alt muligt andet. Men når vi har ham løftet her allerede, hvorfor udnytter vi så ikke til at enten måske køre lige højere med det her spark her, hvor du bare lige skal vende kroppen tilbage og få smidt det her spark ind i leveren på ham. Bum. Telling. 8 count. Go.